Sofia, hvem er kommet? Stine. Stine har været længe. Min smukke voksne datter Stine har været længe. Vi har faktisk spist frokost sammen. Hygger os sammen i dag, så det er super hyggeligt. Og nu skal vi til en vaffelis, som man selv skal lave. Hvem vil lave en først? Vil du, Stine? Sofia. Sofia, så starter du. Det kan være, at Stine vil hjælpe med at åbne vaflerne. Det er faktisk nogle vafler, jeg har købt. Må jeg ikke først tage en kage? Jo. Hvad vælger du? Jamen, jeg beklager så altså meget, der er rotte der videre af. Det er fordi, den her var ovenpå. Så det er altså røg lidt af. Hvor er det hyggeligt, var. Og Stine er her. Man må selv vælge, hvad for en kage man vil have. Det var desværre ikke det store udvalg i dag i fakta, men jeg vil helst have haft en jordbærkage. Jeg laver en is. Hvad skal du have? Skal jeg lave en is til dig? Eller vil du hellere have en banan? Jeg laver en is til alle. Åh, det er så god. Ser den ikke god, Stella? Ja. Det er sådan noget med hele. Jamen, jeg købte den jo i dag sammen med dig, da vi var i fakta. Det går ikke noget, den er sådan lidt... Nej, det var Stine, du er vant til det, efter du har stået i mange år på bakken. Og lave is. Den er lidt flydende, skal jeg? Jeg tror, den er god. Skal du starte sådan der? Så kan vi altid prøve en mere i, hvis det... Jeg tager altså også lige her, mor. Er det okay? Ja, det er lækkert, ikke? Det er heldigvis ikke så varmt i dag, som det har været de andre dage. Tænk, at man skal sige det. Det er frygteligt. Ej, det har været meget varmt de andre dage, ikke? Jeg tager også lige bare sådan der. Så gør det, Stine? Lækkert. Den koster kun 20 kroner faktor. Det er altså billigt. Marcipan? Ja. Det er billigt, ikke? Men det er meget, det er smeltet næsten. Og hvad tror I, når mor og far skal til London, ikke? Her i september. Og så følger hun også i skolen. Ja, Stine, hun flytter simpelthen ind i huset. Og så passer Stine jer, og hun passer hundene og følger jer i skole og på SFO. Så Stine skal bo i huset. Det er jo kun mor og far, der skal til London. I skal jo passe jer skole og SFO, ikke? Det bliver også hyggeligt at bo med Stine. Og vil det er en skoletask? Ja, det vil vi gerne. Ja, den er så flot. Har du vist Stine penalhuset? Jeg tror, hun glæder sig, Stine. Og så har jeg den samme lige her på billedet. Åh, den samme. På billedet. Der står noget med... Your dreams på den? Wow. Jeg åbner den lige. Så kan vi se, hvad der er i. Så lige det her først. Wow. Og så er der også et spejl. Tænk, der er et spejl med Stine, så kan man sidde til dem og spejle sig. Og se. Der er smart. Der er spejl i. Og en limstift. Og er det blyanter? Der er mange rum. Ja. Okay, nu åbner vi nummer to. Ja. Ej, hvor er det snart færdigt. Du tager bare en lille smæs, Stine. Ej, hvor er det fint. Wow. Farveblønder. Og guld. Og sølv. Der er mange. Og prøv at se, hvor flot den orange er. Ja. Har du ikke stået din iskab? Ja, så flot. Hvad? Har du noget is i? Mhm. Har det godt. Okay, og mor? Ja? Nu er vi nederste. Okay. Eller den forse? Ja, den forse. Kig jeg lige. Vi mangler lige den sidste side. Ej, den forse. Ja, vi mangler lige den sidste side. Prøv at se, hundene er helt færdige. Du kan slet ikke se, Milla, hun ligger over det sort. Nå. Og Carla ligger nede på gulvet. Ja, og se lige. Her er der bare tusser. Wow, der er mange tusser. Det er altså nogle flotte penalhus, hva'? Nå, men jeg har spist sin is. Og rigtig sejt, der er tre. Det er altså flot. Kan du lige lægge det ned i skoletasken igen? Skal du gå med skoletasken? Så ser vi Malle lige om lidt, når Malle har spist sin is. Okay, så hold af din is imens. Du skal lige lukke skoletasken, Sofia. Wow, den er også flot. Tak skal du have, Malle. Den er også flot, Malle, ikke Stine? Meget. Wow. Ja. Åh, oh, det er altså også flot. Er I klar til at åbne det? Ja. Det er altså virkelig flot. Det er bare glimmer, hva? Åh, den kunne også godt lide her. Wow, det er flot.
Thomas, hvad er det, du laver med den is? Jeg pisser lidt med den. Se. Carla, kom. Der kommer der hul. Må jeg se? Åh, det er altså flot. Men den grønne, der er flot. Ja. Så se. Det er rigtig flot. Nej, det er, fordi den er grøn. Så flot. Det må man altså se. Og tusser os. Nej, det har jeg ikke. Den her. Og der er også et spejl. Er der kun to blyanter? Ja. Nå, det var ikke så mange blyanter, fordi man kan jo godt have brug for flere blyanter, måske. Men over i skolen, så sagde det, man skulle have højst tre. Ja. Nå, så må vi proppe en ekstra ind i. Der. Ja. Jeg synes i hvert fald, det er flot. Men ja, der er alle de ting, man skal bruge. Jeg ved det ikke, men vi kan bare putte en ekstra blyant i. Det står på engelsk. Please. Nej, place your fountain pen here. Hvad står der, Stine? Stine er bedre teknisk. Mor, må man godt tage flere kager? Oh. Ja. Jeg ved ikke, om det er en kuglepind. Betyder det ikke, at der står placeret en kuglepind her? Hvad eller? Er det en kuglepind? Ja, det var en kuglepind. Men jeg kan bare på den blære, det står. Ja, du har også nogle af dine Ariel-blyanter tilbage. Hvad er det for en kære, du har? Er det skov? Sofia, hun går da helt amok i de kager der, hva'? Hun kan ikke tåle, der er kager på bordet. Åh, oh, Sofia, jeg holder altså din is. Værsgo. Nej, undskyld. Undskyld, Malle. Altså, du er bare den fine taske. Ikke, Sofia, Malle? Nå, så gør det bagefter. Hvem vil lave en is til mig? Mig. Okay. Den er lidt flydende, skal jeg? Jeg tror også, men det er lækkert, ikke? Jo, den anden er ret flydende. Det er ikke så nemt. Men det ser lækkert ud med sådan en marcipan. Mm. Tak, tak. Jeg vil bare lige lægge det lidt ned i mig, fordi altså... Ja. Hvad så? Tak. Mm. Det er lækkert. Mm. Jeg har fået mæk drøbber. Det kom jeg til. Ja. Nå. Ej. Når hunden knurrer, så tror jeg, skal lade den være. Så kan jeg. Nej, jeg tror ikke, hvis den knurrer. Mm. Mm. Det betyder nej. Du tager bare en is med. Ja. Vi tæller ikke. Vi tæller kun lidt her på videoen. Og Stine har spist 5 is, og vi andre har spist 1. Ej. Kan man se kalorien, hvis vi tæller op i hjørnet? Er der altså nogle gode film, du har set på det sidste, Stine? Nej, ikke rigtigt. Har vi set nogle gode film her på det sidste? Hvad har I hørt her? Nej. Har I set nogle gamle nogle? Med jer, ikke? Har I hørt det? Nej. Så er det en uendelig historie. Mm. Meget gammel. Nej. Og en anden. Også en anden? Mm. En anden var, at en anden bog, og så Ja, det er rigtigt. Ja. Men var det var den, du sagde, du havde set sammen med Stine, var det ikke det? Åh ja, det er rigtigt den der. Det så jeg godt på et tidspunkt. Jeg så, den havde vi set med Dwayne Johnson der. So the Mysterious Island. Nå ja, det er sammen, jeg har set det med Stine. Mm. Det er rigtigt, skal. Det var spændende, ikke? Mm. Og de små dyr, altså de store dyr, bliver sådan lille. Ja. Kan du huske det, Stine? Ja, jeg godt huske det, skal. Det så vi sammen, ikke? Mm. Kommer Stine snart, bor hos jer, passer jer. Men Steph, han så ikke noget. Så han ikke noget af den? Nej. Jeg tror faktisk, han så lidt af det mere, skal. Kan du sige hej hej? Nej, så går det sådan. Kan I sige hej hej? Hej hej.